Hej, mit navn er Carsten Andersen, og jeg arbejder hos Bukkerholm. I dag vil jeg gerne fortælle lidt om vores laboratorievægte Sartorius Entris 2-serien. Vægtene består af 40 forskellige modeller, og vi har to med i dag, en analysevægt og en teknisk vægt. Analysevægten går op til 220 gram med 4 decimaler, og så har vi en 3,2 kilos vægt med 2 decimaler. Vægtene kan fås i 40 forskellige modeller, så vi altså rammer et område fra 120 gram og så op til 8,2 kilo. Fælles for vægtene er, at der er en række applikationsprogrammer, som man kan tilgå via den her menu. Her der kan du gå ind og vælge, om det er vejning, om det er tælle, om det er procentvejning eller netto totalt. Der er mange forskellige muligheder. Vægtene kan også kobles til printer, hvis man har brug for noget GLP-GMP dokumentation. Eller man kan koble vægtene op til en PC'er via en USB-opkobling. Vi har også teknikere, som kommer ud og servicerer vægtene og kalibrerer. Og er der tale om, at vægtene skal leveres, så kommer jeg gerne ud og sætter vægtene op for jer. Tak fordi du så med, og husk, at du kan se mere om hele sortimentet på vores hjemmeside, hvor du også finder mine kontaktoplysninger.